Velkommen til Made in Denmark Challenge. Vi er på Royal Golf Club i København, lige ved Bella Centeret og ved det ikoniske Bella Sky Hotel, vi ser i billedet her. Turneringen er sæsonens fjerde på Challenge Tour, og det er jo et anden gang, at Royal Golf Club lægger bane til en Challenge Tour turnering. Sidste gang var i oktober måned 2012. De næste to timer, der skal vi have fundet vinderen af dette års Made in Denmark Challenge. Vi havde et par danskere med frem og spille med om sejren tidligere i dag. Vi skal se om lidt, hvordan de har klaret sig. Royal Golf Club her ved Ørestaden i København er en rigtig svær bane, som vi kan se på fladet her på 18. Så blæser det rigtig, rigtig meget. Spillerne bliver i den grad testet i dag, og der er ingen tvivl om, at ham, der står tilbage om par timer som vinder af Made in Denmark Challenge, ja, han er ugens bedste golfspiller. Inden fire sidste runde, der var hele 10 spillere inden for tre slag af førstepladsen, så ikke noget var afgjort, da vi gik i gang for et par timer siden. Jeppe Huldal var nummer 7, mens Mads Søgaard var bedste dansker på 6. pladsen. Der var to slag fra de førende spillere. Lad os lige prøve at høre fra Mads Søgaard i morges, inden han skulle ud. Han havde åbnet turneringen med tre runder i par 3 gange 71, og var altså bare et par slag fra de førende, da han gik ud i morges. Mads Søgaard, nu venter fjerde og sidste runde. Du lige par slag efter de førende. Du talte i går om at par vil være en god score. Nu er vi så herude og se, hvordan vejret er i dag. Er det også det, der er planen i dag? Jeg tror, par er en rigtig god score i dag. Nu, jeg har hørt, at de har rykket lidt tees frem og sådan noget, så vi ved jo ikke helt, hvad der venter derude, men i hvert fald en god vind. Og så fremme her i inden finalerunden i Made in Denmark Challenge på hjemmebane, i hvert fald her i Danmark. Hvad går du tanker med herinde? Du skal ud her om få minutter. Jamen, det er jo selvfølgelig fedt at være med fremme, og det er jo det, man gerne vil være. Men der er utrolig meget golf at blive spillet i dag, og ja, altså vi bliver nødt til at spille en virkelig solid runde, og så må vi jo se, hvor det er henne af. Men indtil videre, der ligger der en hård dag forud, vil jeg sige. Ja, det har altså været svært for Mads Søgaard i dag. Det der med at holde par, det er ikke helt lykkedes. Han er 9 over par på de første 12 huller, har virkelig været i modvind, for at sige det mildt. Med mig her i studiet har jeg lige nu også Thomas Nielsen, Thomas tidligere Challenge Tour-spiller, og nu også med til at arrangere det her. Hvad siger du til de forhold, spilleren bliver mødt med i dag? Ja, jeg har lige været ude på banen i en times tid faktisk med en af vores sponsorer. Puha, siger man vist. De har det svært derude, og de bliver virkelig testet, det må man sige. Og en ting er jo selvfølgelig den tekniske del af den, anden ting er jo den mentale tilstand. Når at man bare ved fra hul, der bliver man testet. Så det er anderledes og spændende. Jeg er ikke sikker på, at spillerne synes, det er så spændende, men det er god underholdning. Ja, fordi jeg har talt meget med spillerne den her uge, de siger et slag i gang, og ja, sådan er det for alle. Sådan noget. Men alligevel, når man går derude og kommer 3 år, 4 år, 5 år, hvordan holder man sammen på det som spiller? Ja, altså, det er jo det, der er den store test, og det kan man jo se på dem. Og jeg tror også, dem, der kommer til at holde i, fordi selvom man er mange år par, skal man jo bare holde fat i den. Men at gøre det rent mentalt, når man går og føler, at man struggler lidt med game, jamen det er bare, det er hammersvært. Og nu så jeg Jeppe, ikke, som rendte ind i lidt modstand, ikke, på nogle huller, ikke. Selvom man har erfaringen også og sådan noget derude, jamen, så er det svært. Sådan ser det ud, altså et overblik over de huller, de har spillet. Delt førsteplads mellem Max Orrin og Jack Senior i par. Jeg så røg den sidste mand, det var så Jack Senior, der var under par for et øjeblik siden, da jeg sagde det. Og så et par spillere, en over Whiteford og Battasio. Vi startede med fransk-italiensk i førerbolden, Thomas, som vi har talt om hele ugen. Britterne og skotterne, de skal nok komme til sidst, når det bliver sådan værre her. Ja, altså jeg har også været ude og kigge derude. Nu kan I se, at Andrew MacArthur, han har lige lavet lidt sjov ballade på 12. Men ellers så må man sige, at de ved bare, hvordan de skal spille den vind. Og det er faktisk lidt sjovt at se rent taktisk. Nu så jeg Whiteford. Det er ikke altid for, at han lige slår en trevut eller en driver ud. Det er tit, de slår jern ud, selvom de ved, at de så vil være pres i deres approach-lag i forhold til at slå et jern ind. Men det virker egentlig taktikken. Det ser ud til, at de hele tiden ligger den på den rigtige side af pinden, og de er sikre på, at hvis jeg ikke rammer green, så har jeg altid en god chance for at kan tippe ind og i. Og det må man sige, det er kunsten herude i dag, at man ikke bliver for ivrig, og man vil prøve at lave birdie, for i dag der drejer det simpelthen at holde sig væk fra det, der er for bogey op af. Det vil give sejr. Og Andreas Hardy var på det der første side af leaderboardet for et øjeblik siden, man har lavet en bogey på hul 16. Den står også rigtig svært på par 3 hul 16, og nu faldet til en del 13. plads i total plus 7. Ja, Andreas Hardy var nået herop i to slag. Jeg kommer her med sit chip. Det ser fremragende ud. Nydeligt, nydeligt, nydeligt.
Og selvom man ikke må sælge bjørne før skinnet er skudt, så tror jeg godt, vi kan inden for studiet her give det en birdie til Andreas Hardø. Ja, og jeg kan så også i forlængelse af det, I lige sagde før, fortælle, at jeg kan se på tilskuerne, de trækker på smilebåndet alle sammen, og Hardø svinger med huen og takker publikum. Han er fremragende underholdning at følge. Ja, for I får sin birdie her. Med mindre han har været i store problemer undervejs, som jeg ikke har lagt mærke til. Jeg skulle gerne komme til 6 over totalt for turneringen, men det er faktisk en delt 8. plads. Så tilbage på første side af leaderboardet. Og så er nede fra 10, Andreas Hardø på 18. Det ser også ud til, at han bare... Eller hvad har han i hånden der? Jeg tror faktisk kun, det er et jern. Ja, det ligner bare et langt jern. Det er et langt jern. Ja, og det har også mange af spillerne valgt i dag. Der er cirka 200 og 20 meter fra det fremrykkede tisted op til, hvor søen begynder. Og i den medvind der, så spiller det vel omkring 200 meter for de her spillere. Så tager de i hvert fald vandet ud at spille. Ja, og som problem er jo så den næste del, det er jo, hvis de så ikke rammer det kortklippet, altså rammer fairway, så får de endnu sværere ved, fordi de vil jo formentlig stå med, afhængig af hvem der slår, vil de stå med ja, lige måske fra 3-4-jern op til et 6-jern, ikke? Og den kommer jo ikke så højt ud af køllen, og har svært ved at stoppe den. Og så er man lang af pinden, men jeg vil stadigvæk sige i dag, jamen hellere være lang af pinden end for kort, fordi du har masser af grin bagved. Og det er også der, de fleste de ligger, som man kan se op på grinen nu også. Nu er det vist Lafeber, vi har, der er slået i bunker. Det kunne også være meget sjovt at høre ham bagefter. Det er en erfarne herre fra Europaturen, og ligesom høre, hvad han egentlig tænker om dagens udfordringer. Jeg tror nok også, at han har prøvet meget i sin karriere, men det kan da også godt være, at han siger, at han synes, at han er blevet udfordret i dag. Har vi Lafeber, der lige skal afslutte sin runde. Super pot, Martin Lafeber. Som amatøren nok ville sagt, det gav 3 point. Ja. Ja, smil fra hollænderen. Og så, som vi kunne se i baggrunden, da han pottede flere tilskuere på op langs siden. Det er altså fordi, at bolden med Hardø og Joachim B. Hansen og Elliot Saltman er på vej her. Det er netop Elliot Saltman, der er på vej op af 18. Og det er Saltman, vi har i billedet. De ligger dernede og har omkring der hvor han ligger, der er omkring 210 meter til forkant af grinen. Ja, så, og i medvind, ja, ikke? Og med den medvind, de har, jamen, jeg vil skyde på, så de er not, fordi de skal flyve den der omkring de der 205 meter eller sådan noget, ikke? Så det er ikke ret meget mere end en 6-7-jern, de står ind, hvis jeg... Så meget medvind er der faktisk. Det kan godt være, det er mindre. Det er faktisk ganske udmærket, som du siger, venstre om pinden. Er det nok? Ja, det er det. Du, kan du tage dine 2 pot og tage dine 4 der, så er du egentlig bare glad. Så tager man i hvert fald halv slag på feltet. 18 har spillet som et af de sværeste huller alle 3 dage. Og med en snitscore på omkring 4,6, så er det jo det der. Ja. Og i modalen bliver det måske nærmere de 5, når vi er færdige. Ja, og det er endda, selvom vi har flyttet tisdaget frem i går, så ser det ud til stadigvæk ikke problemer. Og har det faldt lige ud af fairway, ligger altså kort. Lige kort af søen her har den mere direkte linje, men det gør det ikke meget nemmere. Lad os prøve at se, hvad han kan gøre ved den der. Slå den højt i luften, så man kan få den til at stoppe. Over, lige bag pinden. Over på for den lille pukkel, der er bagved grinen. Ja, det ser ud til, at det faktisk er sådan lidt et downhill-leje, han får ind mod pinden. Så det skal nok blive et spændende lille slag, han har ind. Og så Joachim B. Hansen. Blev han fanget af bunkeren? Det så ud, som om han ikke nåede helt op.
og den bunker, som faktisk ikke har været så meget spillet de første par dage, men det er nok, som du siger, at de ved, at den skal lande kort, for at de skal have nogen som helst chance for at stoppe den, og så bliver den lige præcis et par meter for kort, og så fanger bunkeren den. Jeg vil faktisk sige, at vi har set flere slag i dag højere om pinden, end vi har set hele ugen. Og det er selvfølgelig nok fordi, at den spilles lidt kortere, så er vi i hvert fald sikre på, at alle kan nå herop. For ellers er der faktisk flere, der laver sådan lidt et transportslag, og så ser om de simpelthen kunne komme ind og i og lægge den op kort venstre. Men i dag er de jo, tror jeg egentlig bare, når man går derud, så tænker man egentlig bare, nu skal jeg være færdig. Så ud til, at han faktisk, at Joachim han dropper, han må åbenbart have slået i vandet. Og det er jo sådan, at når man slår i hazarden, så er man jo nødt til i forhold til, hvor den krydser. Så han vælger sig klogt og gør det for fairway, for at se, om han kan få lidt stop i den. Ja, Joachims runde blev ødelagt allerede på hul 6 med en 8'er, en 4-dobbelt bogey. Der var lidt tvivl om, at hans tee-slag var ude, om det var out of bounds, eller det var ude i noget ground under repair, og Joachim har set forkert på de pinde, der står derude og misforstået noget, og spillede altså en ny bold, i stedet for at tage det der frie drop, der var. Og, ja, det skulle han ikke, det gav så et par strafslag lige pludselig, så stod der altså 8 på kortet, og Elliot Saltman havde også store problemer med det hul og misforståelse, og han kom faktisk stadig med en 10'er, så det var et skidt hul for den træbold der. Ja, det kan man bare lige i dag, har man bare ikke brug for det. Altså en ting er at kæmpe lidt derude, men lige midt på runden, eller lige starten af runden, og få efter en rigtig, rigtig god start en dag, så lige få en 8'er på kortet, det gør altså afs. Ja. Det er meget, meget, meget ærgerligt. Svært slag, han har her. Rap. Godt slag. På. Super slag. Godt slag. Super slag. Ja, kunne han få den i, så ser det rigtig fornuftigt ud med endnu en top 10 placering. Det er det. Altså, som præmieren fordeles pengene, så går det hurtigst den forkerte vej, når man kommer ud fra top 10. Så der skal nogle topplaceringer til, hvis man skal frem på listerne. Og det er jo top 15, når året er gået, som får kort til Europaturen. Nu kan vi lige få gjort Joachim B. Hansen færdig. Ja, fin afslutning. God femmer. Ja, han lige byttede næve. Ved jeg godt, at den der runde i 72 slag over par, altså var en rigtig, rigtig god score. 6 over er han i klubhuset side om side med Chris Hansen. Og lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud. Prøv at se den førende spiller Max Orrin over på desværre 16. Selvom det faktisk kun spiller 141 meter i dag, så er der masser af vind og masser af vand. Ja, til at drille. Og som Brian lige sagde ude fra 17. hul, så sker det at på 16. den kommer sådan næsten lige ind i hovedvinden. Og en gang imellem, så tager vinden sådan lidt til, og problemet er, at det er ikke selve længden, det er simpelthen, det er bare svært for dem at finde ud af, om skal de så gå ned i, skal de slå en 7'er, skal man slå en 6'er, og slår du kort der, så har du altså lige lidt vand foran grin. Ja, jeg var ude og se bolden med Oliver Nyholm og Joel Sjøholm, hvor de alle sammen jo starter den sådan 5-6 meter ud over vandet nærmest, og så lader sidevinden bære den ind. Og så kan vi også lige se, at Lafeber har også lige med hans par til sidst snedet sig ind på første side, så der må lige være et par andre spillere, der er faldet tilbage. Og Ben Parker, som vi så dernede, der er ved at færdiggøre sig på 17, altså også der på første side. Så to spillere plus en, der er sådan ved at skabe et lille hul, de to englænder. Kan da godt være, vi skal have et omspil, men nu må vi se, Jack Senior er jo ikke kommet til 16 endnu, så det bliver spændende at se de to gøre sig færdige. Ja. Så hopper vi over til Max Orrin nu. Altså i plus en stadigvæk, og kommer her. Den ville han faktisk ikke engang være helt utilfreds med, den der. Jeg kunne også se, hans mor er kat i den her uge. Hun var også inde i et af vores messestand og købe en varm hue i går. da hun havde mærket vinden fra ørerne. Så
Han er ikke så langt fra egentlig at kunne sætte en rigtig, rigtig fin score i banken nu, men det har han også været de sidste to dage, hvor han er kommet hertil. I fredags lavede han en 7'er her på et ellers fuldstændig fejlfrit scorekort, og i går var det en 7'er på hul 18, der spolerede runden. Sådan der. Fremragende pot. Knyttet næve. Ja. Og så er han alene i front, og faktisk med to slag, for der er lige tjekket en bogey ind til Jack Senior på 4-hullet 15. Så nu er Oren i par, og Senior to over par. Hvad er vi? Ja, det kan være. Vi har vinderen på vej op af 18, fordi spillerne i de første eller sidste bolde, de er faldet et par slag tilbage. Men som vi har sagt hele tiden, alt kan ske. Det må man sige. Nu har han jo også 17. Det kan også være, at han kan lave birdie der senior. Så må vi jo se, hvad Orin han kan lave her på 18. nu. Leaderboard står lige og venter på, nu, hvis vi kan kalde det på her. Max Orins birdie nemlig nu registreret. Det har været i par, som vi kan se. Jack Senior på 15. to over par. Og skaber et lille bitte hul ned til Whiteford og MacArthur på den der tredje plads. Og vi kan se Rory McGee kommer op på 8. pladsen alene, altså skubbet Hardy og Chris Hansen ned på 9. pladsen. Og så har jeg fået besøg i vores studie. Andreas Hardy slutter en turnering her i minus eller plus 1 i dag, samlet 6 over par. Hvad var det for en dag i dag? Det var hårdt. Det var en lang dag. Det tog lang tid, og det er en stridbane. Der er ikke nogen tvivl om, at det er en af de sværeste baner, jeg nogensinde har spillet, som det der spillet hele ugen, men især i dag. Det har været stygt, men igen, det har været en sjov test, og det er jo fair. Altså, det er jo ens for alle, og man skal kæmpe enormt meget, og man skal forsøge at bide sig fast og ikke fjolle for meget. Det er svært, men det er jo okay at prøve en gang imellem. Ja, du var 5 år i første runde, og så faktisk de sidste 3 runder spiller du i en overpar, og i de her forhold, så vil jeg sige, det er rigtig godt. Ja, hvis du havde sagt til mig, at jeg var en overpar efter første runde, hvor jeg virkelig spillede dårligt, og havde det ikke særlig godt med mit spil, så vil jeg sige, så havde jeg taget den, og det er jo fedt at være med frem igen, og så på hjemmebane, og vise, at første runde i hvert fald ikke var mit niveau. Så. Ja. Og hvordan vi så også lidt billeder her i dag, vel 150-200 mennesker med rundt igen i dag, altså god opmærksomhed på især på din bold, men altså hvordan har det været at spille for hjemmepublikum? Det er jo kæmpestort, og det er jo sådan noget jeg ville ønske man kunne gøre oftere, og det er jo og jeg håber, jeg ved godt, jeg måske ikke har givet lige så meget igen som jeg gjorde op i Himmerland, men det har været svært her, fordi man også har skulle fokusere på sin golf. Fordi det er så svært, som det er. Men det er jo fantastisk og enormt rørende at se, at folk trods sådan noget vejr som det her, kommer ud og kigger på os fjolle rundt ude på en golfbane i sådan noget vejr. Det er stort. Så er det førerne, vi har i billedet. Max Orin vandt Oman Classic sidste år. Det var kort, den der. I går der så jeg ham ligge midt i fairway i perfekt position og slå jorden inden bolden på med sin hybridkølle og slå den midt ud i vandet. Og der var han altså også på en del førsteplads. Nu er der smil på, så jeg tror, den var i bunkeren. Og så Mads Søgaard på 17. skal til at slå ind derude. Mads Søgaard jo 3 runder 71 slag, men i dag faldet langt tilbage. Mads Søgaard, også ny Challenge Tour-spiller. Ja, jeg går fuldt om lidt de dage her og ser ud til at svinge rigtig godt til bolden. Og en ung mand, der vil fremad og meget seriøs med sine ting. Så jeg tror ikke, det er ikke det sidste, vi ser til ham. Nu også med et godt slag ind til pinden her. Men det er en af de der landsholdsspillere, der kommer ud og får sit han fik sit talenturkort via Europaturskolen, ikke? Han skal ud og lære noget, og det er sundt for de der unge knægte, der kommer ud, og jo flere gange de spiller med op her i toppen, jo mere lærer de bare, og det er det, der skal til, for at man ligesom får lysten til at ligesom sige, at det i stedet for at være tilfreds med en top 10, at man rent faktisk også kan vinde turneringen. Wallach siger Oren, han er kommet op kort, han ligger faktisk i den første del. Slår sit bunkerslag nu her. Ja, det er faktisk et meget godt slag. Meget godt slag kommer op der. Og han har altså et hul på to slag. Senior skal selvfølgelig spille 17, hvor vi har set et par birdies nu her, men det er en tester. Det er en tester. Den anden verden. Ja, hvis han kan få den der i, så kan han sætte sig ind i klubhuset eller player lounge
og så tror jeg, at han kan sidde og nyde det næste. Ja, specielt hvis, hvis senior han går og laver lidt ballade ude på 17. Det ved jeg ikke om, hvad du har fået at vide derude, Brian. Altså, de går og kigger efter den nede i vandkanten. Jeg tror, at den er tør. Den må i hvert fald have været oppe, og den så har hoppet tilbage igen. Men siden han ikke har droppet over på den anden side, så må han have været i land. Jeg kan se, nu står han og luft øver sig en lille smule dernede. Så jeg tror, at han lige har reddet sig. Det har i øvrigt virkelig ikke været noget godt golfslag, det der. Han havde omkring 70 meter ind, og kommer vel kun de 50. Så det vil han ikke være tilfreds med. Nej, det vil han heller ikke heroppe på 18, hvor vi lige har set billedet af Magi. Fuldstændig kikse. Et lille indspil her. Ja, men som vi faktisk sagde, hvis man lige ser hans leje, altså den ligger fuldstændig ned, og det vil sige, at man får bare meget græs imellem slagfladen og bolden. Og det gør bare, at man har rigtig svært ved at styre spinden i bolden. Ja. Og det, jeg tror faktisk, han var rigtig bange for, det var at slå en vaskeægte Lundborg. Så giver man nok lige lidt ekstra gas, og så kommer det lidt hårdt ud af køllen. Ja, Jack Senior klar nu her med sit fjerde slag. Ja. Kommer lige op, og så stikker den bare af igen. Nu begynder det at se rigtig godt ud for McTorin. Ja, nu så må jeg sige, han kan da virkelig afgøre noget, hvis han holder den her på 18 også. McTorin. Ja, så er alle spillere faktisk over par. Så får vi ikke en vindersko under par, det kan jeg godt garantere. Det er ren US Open, det her. Men et lille der på klem for Jack Senior, som også har problemer nede på 17. Ja, men han har jo et langt parport på 17 også, ikke? Og så det ser jo faktisk ud til, at han kommer til at føre med 3 alligevel, selvom han får en bogey på sidst. Det gør han endelig. Og så skal vi ned og se Jack Senior for 17. Ja. Ganske nydeligt par potter af Jack Senior. Jeg kan lige sige, at MacArthur, som også har slået sit andet slag op i lidt i vandkanten, eller tæt på hazarden i hvert fald, chippet ind, så han har noget, der ligner et 3,5-4 meter pot for sin birdie. Og det betyder jo, at han måske kan være manden, som presser over lidt ind i klubhuset. Ja, MacArthur er 3 slag efter McTorin efter 16. huller. Vi har også franske Edouard Dubois, som startede rigtig skidt med en bogey og en dobbelt bogey og 4 år for dagens runde, men stadigvæk. Hvis vi er på 17. stadigvæk, Mads Søgaard her for Eagle. Kom så, Søgaard. Ja, et af de få røde tal på hans scorekort i dag. Skal han glædes over med Søgaard hårdt af på kontoret. Så er vi hos Huldal på 18. Kring 200 meter til forkanten derfra. Ej, når man lige op på bakken, på toppen af bakken, som vi kan se, og bliver fanget lige over bunkeren. Ser ud til, den ligger nogenlunde. Nu missede vi nok lige desværre, at MacArthur, han holdede sin 4 meter for en birdie. Så ryger han, så vidt jeg kan se med mine frosne fingre på min telefon, til plus 2. Og så er han jo egentlig kun et enkelt slag efter Orin, er han ikke det? Han er stadigvæk 2 efter Orin. Nå, jeg troede, Orin fik bogey på sidste. Nej, det gjorde han, ja. Så han kun. Vi mangler lige for opdateret vores leaderboard her. Den kom her, ja. Ja. Men senior her får sin bogey. Den ryger tilbage i vand, der som den ikke lå helt nede i før. Jeg tror faktisk heller ikke engang, at det lykkedes ham at få den ned i vandet, så det kører bare slet ikke. Super lille chip af Jeppe Huldal. Har pottet rigtig godt den her uge, det jeg har set. Søgaard er faktisk kommet op på en delt 10. plads med sin birdie på 16. i øvrigt. Tredje dag i træk, han laver birdie på 16. Så dejligt lige at se Mads inde på første side. Man prøver at se en to start for Mads. Altså med 3 bogeys på de første 6, og så kom der den der 5 og 7 på hul 7 og 8. Men stærkt, at birdie både på
på 13. og 14. og på 16. Eller på 17. Så man kan sige, at kan han lige få par her på sidste, så trods alt en top 10 placering og godt komme tilbage efter en rigtig, rigtig træls start. Det er faktisk MacArthur, vi har i billedet nu. Se, hvad han finder på. Den lander ellers. Der var lige mod kæppen. Lige mod pinden og rammer altså lige på den lille pukkel der foran bunkeren. Ja, det tror jeg godt, Max Owen, han kan... Han begynder at glæde sig. Det må være åb, men det er ikke færdigt endnu. Dejlig sving. Ja, det svinger den bare bundsolidt. Ja, det kan vi også se. Som vi ser så mange. Fuldstændig det samme som ved alle de andre, men bare ligge der i to, som vi snakker om tidligere, så henter man lidt ind på feltet. Så han skal bare to pot derfra. Ej, nydeligt. Nydeligt. Det ser ud til, at det er nok. Det er vores kære Oren. Med mindre, at der sker mirakler for franskmanden nede på 17. Jeg søger over, vi har et billede, der vælger at potte den her nu. Se, hvad han kan gøre ved den. Den kommer op over bakken, han har fået den også. Ej, altså. Jeg prøver at se der. Sådan i samarbejde med vinden og bakken, så triller den altså tilbage. Det var vinden, der satte den i gang, og så ruller den lige ud af den en halv meter tilbage. Så er vi nede 17. Det kan være, Brian, du kan lige snakke os igennem, hvem der ligger hvor. Yes, det er Dubois fra bunkeren. Det er faktisk hans tredje slag, det her. Så i med den, så har han indhentet Max Oren. Rigtig godt. Så tror jeg lige, vi skal op på 18. og se Søgaard ved at være klar til sit returpot. Et par pot her på 18. Åh, den er for kort igen. Ej, lidt ærgerligt, at Søgaard sætter det vundne tilbage fra 16, eller sætter han til her på 18 og falder tilbage til plus 8. Så er det Dubois nu for en birdie. Ja, den skal han jo ligesom have i, for at kan holde rigtig spænding i det. Så lige, at MacArthur, han potted den i her på 18 og fik sin par. Dubois. Ja, uden for billedet der fik Mads Søgaard sin lille bogeypot i og gør sig færdig op på 18. Altså Dubois skal lave en eagle her på sidste, det kommer han ikke til at gøre. Og vi kan se, at Bernadette bogey også oplever sig, det betyder altså Lafeber. Ligger der side om side med Mads Søgaard på den der delte 12. plads. Både Bernadette og Bertaccia var to under i front, og så Edouard Dubois, en under par. Men de må altså se en Max Owen, der kom fra plus en, og en runde i par, og vinderscoren, altså plus en til Max Owen. Dubois gør sig færdig. Vi har treer her i Maiden Denmark Challenge. Som vi kan se, altså Max Owen vinder Maiden Denmark Challenge. Et slag foran Andrew MacArthur, og yderligere slag ned til Edouard Dubois, og så et lille hul ned til Peter Whiteford og Jack Senior. Så rigtig, rigtig flot runde af Andreas Hardy og bror Lemmer til Chris Hansen. Ham skal vi altså også huske at omtale det. Han startede på hul 10, eneste runde i dag under par, og spillede sig helt frem på en 6. plads. Og så Martin Lafeber, som mange kender fra Europaturen, også spillede sig frem i feltet i dag. Men prøv at se, Bernadette ude i førerbold. To under par, da han startede dagen 9 over i dag. Ja. Så der er altså... En lang dag på kontoret, og vi kan også tage de danskere, der er udenfor leaderboardet med Søgaard. Del af 12. pladsen med Lafeber og Bertaccio. Huldal slutter som nummer 15. Christian Kløb bliver nummer 21. Jeff Winter 27. Joachim B. Hansen nummer 30. Daniel Lykke 37. Oliver Nyholm 45 og så nede. Blandt de sidste, de to amatører, nummer 59, Niklas Nørgaard Møller. Og han slutter altså lige to slag bedre
undskyld, to slag bedre i dag, seks slag i alt bedre end Sixten Stemann Jensen, som lukker ledet. Men rigtig flot, at de klarer kortet, så fik de lidt hårdt arbejde her i weekenden. Men sådan er det jo. Sådan er livet. Nogle gange er det sjovt, og andre gange er det ikke. Og med billedet her af leaderboardet, og vi kan måske også lige få et fint billede ud af over Royal Golf Club, det fortjener den næsten, så er det tid til at runde af og sige tak, fordi I så med. Thomas Nielsen og Anders Idahl runde af og siger tak for nu, og på gensyn.